Yes. Bond Trigger XXX mountainbike sko. Det er den bedste sko, vi har på markedet lige nu. Det er utrolig meget stiffness index 14 i den her sko. Men den er ikke kun hurtig, den er også meget behagelig, og det er meget komfort i skoen. Den er udformet ergonomisk i dens pasform og i solen. Som I ser her, carbon sol, det er det, der giver stiffness i skoen, det er det, der giver fremdrift. Den er med to bordspænde. Og så komforten, jamen det er i den måde, den er sammensat på, den syning, måde syningerne er lavet, og så selvfølgelig bunden, hvordan den er udformet. En let, elegant kvalitetscykel, som kvalitetssko, som også er behagelig at cykle med. Det er faktisk sådan, at hvis du køber den her, og du ikke er tilfreds med den, så må du faktisk levere den tilbage igen, selvom du har brugt den. Der har du 30 dage til at gøre. Så lige at kigge her, du kan også sætte Pixie, hvis du vil have dem skiftet ud. Det kan også lade sig gøre. Det her, det kunne blive din sko. Så kan du lige køre dankortet igennem på vores hjemmeside. Og ellers så kom her ind til Dannebaks i Rødkro, så kan du passe dem og se, om det er noget for dig.